ham her. Han ligger op ad vandet. Han springer nu. Det er vist en springfisk. Nu kommer der sådan en her. Ja. Det er en haj, tror jeg. Så. Der er en fisk. Nej, han må ikke spise. Nej. Det skal vi prøve igen. Vi skal prøve igen. Ej, hvor skal vi bruge hen? Så er din tur. Det her. Så Søren. Det er den. Ja, det er den rigtige vej. Den her. Den der vej, ja. Kommer den ud. Jeg fanger hegn. Ja. Eller er bange for hajer. Ja. Det er en farlig fisk. En haj. Man kan også stå og fisk. Mhm. Det er også en haj. Er det også en haj? Ja. En grøn haj. En orange haj. Ja. Du skal lægge dem i igen. De hopper i. Den her vej. Det er en... Ja. Der kom. Det var en haj. Ja. Jeg tror, der kommer vand ind i den, faktisk. Det må da godt. Det siger far, jeg må. Nå, det gør ikke noget. Nu fanger jeg en til. Den er godt nok fin, den fiskestang der. Jeg har købt den. Har du købt den? Hvor har du købt Nu, den henne? det er også en haj. Ja. Åh. Nu kommer der en sød haj. Det er en sød haj. Den gør. Den er lysrød. Hvad spiser du? Vindrund. Står der. Det er godt. Få nogen også. Hej, skiller. Ja, de er skønne. Så kommer bussen igen derovre.